Håndjatid. Det er Jabber. Hvad? Våben. What the fuck er det? Og det er Osagang. Det er ham, der optager. Tino Martin. Hej. Det er Minecraft Martin. Link til min channel dernede. What the fuck er det? Fuck, min skærm, den er sort hen i den ene side, og så det er noget med grafikken, tror jeg det er. Jeg kan kun se halvdelen af mine retter. Kan vi ikke gå ud om appen på et tidspunkt, så? Ikke nu, jeg vil knife dig. Jeg vil kaste kniv der. Kom her, Martin. Hvor er du her? Du slikker du røv. Øj, der er lige en. Der er lige der! Og hvad gjorde jeg ikke? Prøv at tage en tudkiks, mand. Du, jeg lige har fået det der. For helvede. Lær det. Så kom der over rammen. Der! Nå, hvor er du heldig, mand. Sådan. Den sad. Ej, må du undskylde, Martin. I am flash. Hey, no-scope! Det var et no-scope, det der. Jeg har det på video. Okay, jeg så det. Jeg så det var det. Vi vil nok også spille lidt CSS og noget Diablo måske og noget. Nej, ikke Diablo. Increase scope. Se det, beard. Jeg lyst til ikke. Vi vil nok og mig og Minecraft Martin, vi vil nok også lave nogle flere videoer sammen. Hvor er du henne? Jeg kan se skud! What the fuck er det? What? Det er det klammeste, jeg nogensinde har set. Det jeg ikke kan lide ved spillet. Eller jo. Jeg var vant til at spille det på PS. 3! Dø! Hvor der foregår det? Minecraft Martin og Jabber, våben, tegninger. Det er midten.